Hej, jeg hedder Lene og kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg vil fortælle jer noget om vores overlukker fra FAF, og det gælder også Husqvarna Vikings overlukker. Vi har noget, der hedder differentiale, og den glemmer mange faktisk at bruge, og den er super vigtig. Differentialen sidder på denne her maskine her, og betyder stoffremføring. Vi har en transportør herinde under, og den kan man se, den er delt i to. Når vi har differentialen stående på 1,0, så følges de fuldstændig identisk i samme tempo. Men hvis vi sætter den op, for eksempel på 2,0, så kører den forreste i nogle længere tag og hurtigere, så der kommer mere stof ind under trykfoden. Det har vi glæde af, når vi for eksempel syr i elastiske materialer, så får vi ikke den bulede søm. Omvendt, hvis vi drejer den helt ned på 0,6, jamen så har vi den bagerste, der arbejder hurtigere end den forreste. Og derved får der lavet et lille stræk i stoffet. Det har vi for eksempel glæde af i viskoser, silker og tynde forstoffer, som vil have en tendens til at rynke en lille smule. Jeg vil vise jer nogle prøver, og det er en rigtig god idé, når I har klippet jeres stof, at I simpelthen laver nogle prøver med yderindstillingerne, for så kan man hurtigt se, hvad retning man skal. Nu gør jeg faktisk det forkerte. Jeg har sat differentialen på 2,0 i det her viskosestof, vævet viskosestof. Og det betyder, at den forreste putter meget mere ind, den bagerste trækker ud. Vi får altså nu faktisk en rynket søm. I kan se her, hvordan vi egentlig ligger og rynker i det her stof. En anden måde, man kan se, der er for meget på, det er, at stoffet det rynker og trækker til højre ind i maskinen. Så her er altså for meget differentiale på, hvis vi forventer at få en glat søm. Vi ser det også ofte ved, at man kan se, at løkkerne ligger og flagrer herude på fløjen. Nu sætter jeg den ned på 1,0, som er, hvor de følges herude almindeligvis. Og vi har stadigvæk en stofsøm, der runder en lille smule ind i maskinen. Så prøver jeg at sætte den helt ned i bunden på 0,6. Og nu har vi en søm, der ligger glat. Se, den kører fuldstændig lige ud af maskinen. Og det er altså et tegn på, at vi har ramt den rigtige differentiale. Vi laver lige samme øvelse, men i strækstof. Altså her sidder jeg med et elastisk stof. Og nu står jeg igen faktisk forkert, fordi vi har differentialen på 0,6, det vil sige, at maskinen strækker i stoffet og trækker det ud af maskinen. Og I kan se, nu runder stoffet ud til venstre, og det er et tegn på, at der er for lidt differentiale. Og vi får de her bulede sømme. Jeg kører den lige op på 1. Det hjælper. Jeg kører den næsten lige ud, den trækker stadigvæk lidt til venstre. Og nu tager vi lige yderpunktet 2,0, som er meget transport, altså der bliver skubbet meget stof ind. Og her kan vi faktisk også opleve, at vi rynker i jersin og se stoffet trække til højre. Så et sted midt imellem 1 og 2 skal den stå på den her jersin, for at den kører glat lige ud af maskinen. Så det er målet, det er, at stoffet kører lige på. Så det var lige en lille historie om, hvad det er, differentialen gør. Det skal faktisk blive jeres allerbedste ven, fordi det er det, der gør, at vi får nogle flotte, glatte sømme. Ikke noget, der rynker, ikke noget, der buler. Så husk at bruge alle jeres stofprøver, når I klipper, til at få testet af, hvor differentialen skal stå. Rigtig god fornøjelse.